Så man godt. Nå, hej alle sammen. Goddag. I dag skal det handle om Fanta Exotic. Vi har en derovre, som står og drikker det. Og hun er meget. Og jeg ved ikke, om hun vil sige noget til kameraet. Men i hvert fald vil jeg sige, åh, jeg er så lækker. Okay. Hvad var det, jeg sige? Det her. Ja. Så, nu skal vi have Vibe med. Ikke også? Vi kan slet ikke finde ud af at fjerne det her godt. Igen. Nå. Kunne jeg godt. Okay. Vibe, kom. I dag har vi Vibe. Hun er meget, meget sød. Hun drikker Fanta Exotic. Så må hun lide Fanta Exotic. Vil du sige noget? Okay. Og så? Ja. Og hvis I gerne vil have sådan en Fanta Exotic, så koster den 3.000 kroner, og I kan købe den af mig. Det skal bare huske. Ja. Har du meget mere at sige? Nej, jo, vi har meget mere at sige. Shit. Jeg har taget i den. God, det går ikke i mig. Call me, det går. Det er sådan et brev.